som campingpladsen arrangerer. Og man må gerne være med, selvom man står på tør grund. Ved at være herhen, det er, at der er sten på stranden, men der er også sandstrand. Nana foretrækker den del af stranden, der er sand på, i stedet for sten. Andre foretrækker en stenet havbund, for her er vandet klarere, og der er flere fisk at se. Nikolaj sætter særlig pris på det klare vand. Vandet her i Kroatien, det er super lækkert. Jeg foretrækker frem fra Italien, fordi det er meget mere klart, og det er til at snorkle, og man kan se, hvad der sker. Store fiskestimer og super lækkert. Badevandet hernede, det er også noget helt for sig. Altså man skal have sin snorkel med hernede, så skal man ud og lære at ligge og snorkle, fordi der er jo et søpindsvin, som man skal være lidt varsom med, så badesko er jo også et must. Men ellers så er der jo fisk i alle mulige størrelser og farver derude, så man simpelthen kan svømme ud og ligge lige så stille bare og jagte af. Det er lidt som at ligge i et akvarium og sejle rundt herude. Og jeg hørte lige den anden dag, der var en, der var ude at tage temperaturen. Der er 22 grader derude i vandet. Så det er dejligt lige at komme ud og blive døbet, når jeg er 45 inde på land. Nej, 35. Har man mod på at dykke ned i fiskenes verden, er der rige muligheder for det. Dykkerturene udgår fra Biograt Namoru. Lena og hendes mand er på dykkerferie. Okay. Sådan der. Det her omkring dykning, det er, at man kan dykke ned i et sted, hvor man ikke kan blive forstyrret af andre. Jeg dykker mest, fordi at det er meget, meget afslappende og meget, meget afstressende. Det er det, som jeg tiltrækker mig mest ved dykning. Både Lena og hendes mand har dykkercertifikat. This is the island Gangaro, and boat will be anchored somewhere here near this small bay. Let's say between 5 and 9 meter, where you will meet small walls from the island. Det kræver, at man får et bevis, hvor man består nogle prøver, nogle praktiske prøver og noget teori, så man ved, hvad det er, der er farligt at dykke, og ved, hvordan man skal forholde sig til, hvis man kommer i en farlig situation. Hvordan man kan klare sig selv og passe på sig selv. Det er det første trin. Senere hen bliver man så uddannet i at dykke dybere, for eksempel. Og i sidste ende kan man så også lære at redde andre dykkere. Hvis man ikke har dykkercertifikat og aldrig har prøvet det før, kan man alligevel godt få lov at opleve den fantastiske verden under havoverfladen. På et introduktionsdyk er instruktøren med hele vejen. På denne tur med den lokale dykkerinstruktør Katarina er der både garvede dykker og nybegyndere med. De rutinerede går på opdagelse langs bunden af en ø, de bliver anvist ruten og har en guide med. De dykker i par, så de kan holde øje med hinanden. En nybegynder får en-til-en undervisning. Man får hjælp til at få udstyret rigtigt på og direktioner på, hvordan man skal bruge det. Når man er i trygge hænder som Katarinas, er det en fantastisk oplevelse. Man lærer grundtegnene, der bruges til at kommunikere under vand, og så dykker man ellers stille og roligt ned, mens instruktøren holder ens hånd og guider en på vej. I Kroatien, i forhold til Danmark, der har du rigtig god sigt under vandet. I Danmark har vi i sted mellem 3 og 6 meter sigt, mens i Kroatien er der i sted mellem 10-20 meter, så der er langt bedre sigt, så man kan se meget længere. På denne tur skal Lena dykke 2 gange. Anden gang er i mørke. Vi skal ud på et natdyk, og det er ligesom med dyrene hjemme i skoven. De dyr, du ser om dagen i skoven, de gemmer sig om natten. Og så om natten kommer der andre dyr frem. Og det er det, vi gerne vil se, hvad der er for nogle ting, der så kommer frem, når det er blevet mørkt. Nu har vi lige været nede og se, hvad der var, da det var lyst. Så nu vil vi gerne se, hvad der er, der kommer frem, når det bliver mørkt.
Der er mange muligheder for at tilbringe en dag på vandet. En af de største attraktioner i området er Koanati Nationalpark. Den består af 300 øer og rev. Vi har blandt andet været ude at se Koanati-øerne, som er jo fantastisk. Det er jo fantastisk vand, der er derude. Der er sådan en saltsø, hvor at, temperaturen er jo ligesom at smutte det hjem i badekart, synes jeg. Så det er fantastisk. Turbådene sejler fra Biograd Namoru og ind gennem det mærkværdige område og lægger til ved en af de største øer. Her kan man bade i en saltsø. Det man gør, det er, at man går ned og bestiller turen. Der sejler man så ud fra formiddag, altså tidlig formiddag. Sejler ud i 3 timer, tror jeg det er, sejleturen tager. Hvor man så får noget at spise og drikke ombord. Og så kommer man derud, går op i bjerget der, hvor man så er ude i den her saltsø og bage. Og så kommer man tilbage til opsamlingsstedet. Og så sidder man og spiser derude. Får noget fisk. Og så sejler vi så tilbage, og det er en fantastisk tur. Området omkring søen er reservat for en lokal race af æsler. Der er ikke så mange tilbage af dem. Derfor, efterhånden som for eksempel landbrugsfamilier ikke længere har brug for deres æsler, bliver de givet til øens reservat for, at de kan leve videre og bevare racen. Æslerne er nysgerrige og vant til, at turister er flinke mennesker, der gerne deler deres mad med dem. Beat har også været på sejltur i Koanati-øerne med familien. Og vi havde en guide med ombord, der var vildt fascinerende, og hun kunne bare fortælle, og vi kunne bare spørge, og hun fortalte, og hun snakkede jo nærmest hele vejen hjem om alt omkring, og det var lige fra Kroatiens historie og deres økonomi, og hvordan deres familieforhold fungerede. Familien har været i Kroatien før, oppe på Istrien, men de vil gerne længere sydpå i år, for at se, om der er en forskel på de to områder. Og det synes vi, det er ikke så turistet, som det er på Istrien. Selvfølgelig er der turisme, og der er også lidt salg af ture rundt omkring også, men ikke voldsomt. Det er det ikke. Jeg synes, vi er tæt på lokalbefolkningen hernede. Heller lige det der længere køretur på en 500-600 km, hvor man kommer ned til noget mere historie. Meget særpræget landskab og sådan nogle ting. Så hvis det er det, man gerne vil have, det godt må være sådan lidt i det historiske, lidt gamle kultur, så er det varmt anbefalt at komme herned. Men der er også en anden god grund til, at de er taget ned til dette område. Men vi har så primært valgt området, fordi at vi gerne vil ned og se vandfaldene ved Kraken. Så der havde vi en dag inde, hvor vi inde og opleve naturen og nationalparken derinde, og synes jo, det var bare vildt fascinerende, hvordan det kan være så frodigt og så flot. Familierne kørte den cirka 1 times tur i bil og parkerede ved indgangen til nationalparken. Så kunne vi jo gå derind og havde jo vores badetøj og sådan noget med, og fik så booket en sejltur. Hvor vi simpelthen røg ombord, så sejlede vi ind til stedet. Og også, for det var jo også bare så frodigt, som det nu kan være, når man, det er så uberørt område, at vi kom ind til. Og så gik vi jo bare på egen hånd med den rute, vi har fået udstukken i hånden derinde, og så fulgte vi bare den. Holdt et par pauser med, hvor vi fik noget at drikke, og så fandt vi et lille restaurant lidt over på et eller andet sted, hvor vi sad bare med udsigt ned over vandfaldene og spiste frokost.